vej til fremgang, det er udvikling. Jo. We always have to be innovative. Velkommen til Innovation Cup! Jamen, det er Innovation Cup, hvor der er 550 i år, som der så skal konkurrere mod hinanden. Altså for at være helt ærlig, så havde jeg ikke givet en stor vending til Innovation Cup. Det har faktisk været meget overraskende på den positive side. I learned how it can be new things, and it's really good. De har lært i forvejen at bruge nogle kreative teknikker, som de så skal bruge endnu mere mod at finde ud mod det bedste koncept eller produkt til en virksomhed. Det er det vigtigste, det er sådan den her proces, som man sådan kommer igennem. Hele processen, den har faktisk været meget overraskende for mig. Ligesom bungee jump, man skal ligesom tage det her spring ud over kanten. Fordi at man har så sammen med nogle fremmede mennesker, og man skal lave noget for en virksomhed, en bestemt virksomhed inden for et bestemt område. Og så bliver det også reddet op eller stikken igen. Og man har været på en måde lidt presset og blevet meget udfordret, som har skabt en meget god positiv effekt. Der har været plads til en masse socialt samvær, trods det, at vi havde et stramt tidsplan. I think every night they did party, but sometimes long, sometimes short. Vi har haft tid til forretning og fornøjelse. Lad os sige det på den måde. Det er ikke kun sjov og ballade at lave innovation. Det er også hårdt arbejde. Man bliver nødt til at knokle for idéerne, for at få givet dem noget liv og noget energi. Man bliver nødt til at give sig selv 100% til den her proces, for at få det til at fungere, få det til at køre op i en højere enhed. Til sidst så skal der så udtrækkes en vinder af det mest innovative koncept. Man tager ja-blæen på, så man skider og pisser gode idéer, uden at nogen siger noget overhovedet. Man har ja-blæen på. And the winner is group 35. Det er også goodbye. Representative from Danish Crown. Mange tak Innovation Cup 2010. Thank you, Innovation Cup. Vi ses der! Var den helt god, eller?